var general. Och jag hade en orolig ork som hände vid Napoleon. Och var lig så genial blev jag alldames helt. Och när jag kom hem om natten var jag säker på att skatten tog emot mig i mitt tält. Och gjorde stram honör till den undergör, så knäckte hon samman och nej. Och så är jag säker på sig, så säger jag med petit bonsoir coucher tout suite. Fra ord till handling efter det och kun ett lille skritt. Vive l'empereur, det den undergör, den man alle kvinnor behärskar, som daglig och punktlig dem tärskar. Det har jag läst i bøger, det är sådan man gör. Det bara mig det icke tör. Hvis de vil ha et råd om hvordan man vinner kvinner, en ekspert i mig de finner. Si for eksempel sådan noget som hør, kom då hjem og se mine franske malerier, sådan noget de elsker piger. Og så giver man en kop te, det den undergør godt med kælkeflør, og røde lampetter skal gløde i sofaen pude så bløde. Diskret arrangement, det er jo første gang. Og er det ikke nok, så prøv som ganske passant. Med en grøn likør, det er nogen der gør, hun føler instinkten rase og kaster sig ned i ekstase. Ned for tiden før, det er sådan man gør. Det er bare mig, der ikke tør. Jeg kunne få mange piger, for de falder for mit ydre, min charme og så videre, alle sammen. Men jeg siger, hvis jeg endelig tager en brud, efter lang forsigtig famlen, til at følge mig til skamlen, skal hun se uskyldig ud. Det er nogen, der gør, de har mørteslør og en overbevisende rømme, der lover mig ægteskabssølme, og i det lille hjem skal lykken spire frem. Vi får en baby, eller to, ne tre, ne fire, vi får fem. Det er nogen, der gør, ja, det er forsmarsør. Og bliver dette håb jo til skamme, så køb dig en hund med det samme. Så den lille klør, der går og gør, og gør det tætte hjemmet i humør.